Idehistorikeren og forfatteren Lars Morell fra Aarhus er her ved at gøre klar til det årlige sommermøde på Læsø. Det er fredag den 19. juli, hvor maleren Asger Jorn er i fokus. Og her fortæller Lars om baggrunden for mødet, samt ikke mindst om den hemmelige gæst. Da Asger Jorn døde i 1973, efterlod han sig tre ejendomme. En bondegård på Læsø, et superatelier i Paris og en slags keramikhave i Italien. Og hver sommer har vi et offentligt møde i hans gamle atelier på Læsø, der hedder Bangsbo Have. Og i år er temaet Asger Jorn på Gotland. Jeg skal holde et mindre foredrag om Jorns forhold til Gotland. Og så har vi hvert år en gæst, som fortæller personlige erindringer om Asger Jorn. Og da han jo døde i 73, så er det jo som regel, hvad vi godt kan kalde ældre mennesker. Og jeg kan godt afsløre, at gæsten i år, det er den kendte Herning-personlighed Bitten Damgaard, erhvervskvinde og kulturmenneske, som kendte Jorn mellem 1954 og 1973. Og Lars Morell fortæller her om en ny bog, der er på vej. Og da temaet jo er Jorn på Gotland, så udgiver vi samtidig den her bog, jeg har skrevet, om Asger Jorn og Gerard Franceschi på Gotland. Jorn var meget fotogen og altid omgivet af fotografer, også her i Aarhus, Poul Pedersen, Ib Hansen, Børge Vingen, men den største af alle de fotografer her omgivet af, det var franskmanden Gerard Franceschi, som var en meget, meget fin fotograf, nærmest af verdensklasse. Og der var et utroligt spændende samarbejde mellem de to mænd. Og desværre er Franceschi i nogen grad gået i glemmebogen. Det er som om, at man i dag opfatter ham bare som en mand, der fotograferede, hvad Jorn bad ham om. Men han var på sin egen måde selv en stor kunstner. Og det har jeg prøvet med denne her bog, hvor vi udgiver uddrag fra hans dagbøger og fortæller om hans måde at arbejde på som fotograf og opholdet på Gotland i sommeren 1964. Der er som nævnt offentlig adgang til Asger Jorn-mødet, der finder sted på Læsø fredag den 19. juli. Jeg runder af med et Asger Jorn-billede, påbegyndt på Gotland og afsluttet 2 år senere.